Chaser, din nye indkøbsapp. Der var engang, at folk gik forgæves i supermarkeder og ikke kunne finde de varer, de ledte efter. De brugte lang tid på computeren for at spare penge på deres dagligvareindkøb og timevis på at bladre tilbudsaviser igennem efter de rigtige varer. Det var meget frustrerende. Men bare rolig. Nu er der en løsning. Mød Chaser, din nye indkøbsapp. Den kan spare dig for tid, penge og for at gå forgæves efter en vare. Sådan her gør du. Du starter med at finde de varer, du gerne vil have. Smider dem i kurven, og så tilføjer Chaser dem til din indkøbsliste. Chaser har på forhånd sammenlignet varerne og fundet frem til de bedste muligheder. Når du er færdig, præsenterer Chaser dig for 3 indkøbsmuligheder. Du kan vælge at handle i den optimale kombination af butikker. Du kan vælge at kombinere 2 eller flere butikker, eller vælge at gøre alle dine indkøb i en enkelt butik. Du kan også dele din liste med andre, så I kan koordinere indkøb sammen. Chaser kan også vise dig den mest optimale indkøbsrute. Nu er livet meget nemmere.